Det er en vals, Mie Skov og Mads Vad. Et øjeblik er hurtigt væk i dag. Et flygtigt minde trænger sig på. En tankestreg kan vise vej tilbage. Spørgsmålstegn kan få tiden til at gå i stå. Jeg drømmer mig væk i tankeløse tanker. Jeg ser på mig selv med lukkede øjne. Tide vandet indhenter mig. Mit blik stille sig kræver, at jeg snart finder en vej for roen ikke længere gør mig blind. På kanten af kanten finder lyset mig. Jeg ser på mig selv. På en skala fra 1 til 10. Nikolaj Hyppe. 9. Anne Laxholm. 9. Jens Werner. Ja, mand! Britt Bendixen. 9.